Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og det, der måske er rigtig, rigtig vigtigt at lægge mærke til i dag, det er, at vi sender ikke podcast ud, men vi sender faktisk og er i gang med at lave en podcast. Der var en lille taleting sidst, hvor Kim har været efter mig her efterfølgende og var klar til at sende mig på talekursus. Og måske endda hyre en talepædagog, men det er blevet afværget efter lidt pingpong frem og tilbage. Men vi har jo også en gæst med i dag, Kim, fordi da vi lavede Prediction Show, der var vi jo uhyggelig enige. Og det skræmmer mig jo altid en lille smule, når vi to er enige, fordi så er der noget galt. Er det ikke rigtigt, Kim? Altså, nu vil jeg jo mene, at jeg stort set havde ret i alle kampene, og det havde du ikke. Men altså, vi kan da godt sige, at vi er enige. Gælder du ikke forkert i begge Wargames-kampene? Jo, men det har jeg jo desværre på skrift. Altså, jeg ved ikke, hvad der er sket. Der er et eller andet helt galt. Så du plejer jo at skal nævne, du ved, hver gang, at du har vundet i Prediction. Nu synes jeg lige, jeg synes, at, som jeg sagde til min kæreste, nu får han sagt mig igennem hele podcasten, og får han at vide, hvem der har vundet den her Prediction. Ved du hvad, Kim? Det er faktisk fuldt ud for tjen, fordi jeg er en dårlig taber, men jeg er en pisse dårlig vinder i sådan noget, ikke? Så lad os... der er ikke nogen grund til det. Det samme her. Ja, præcis. Lige præcis. Så Jonas, du får lov til at, sådan at være ham manden i midten, eller hvad man kan sige, så de to kombatanter, de ikke ryger i flæsket på hinanden. Hvordan var din, sådan, da du gættede på den her i dag, og dine predictions for Survivor Series War Games? Jamen, umiddelbart, så synes jeg faktisk, at jeg ramte den rigtig godt i dag. Der var nok en af kampene, jeg sådan lidt var overrasket over resultatet, som jeg gættede helt forkert på. Men jeg synes, jeg ramte den rigtig godt. Den her, hvad er det nu, det kalder det? Pay-per-view eller premium? Live event. Live event. Ja. Det er også noget mærkeligt noget at sige. Kan vi ikke bare kalde det pay-per-view? Det er jo det gode gamle dage, man kaldte det, ikke? Vi gider ikke. I stedet for alt det der nymoderne pis, altså, det gider vi jo ikke. Ej, altså, og det er jo der, hvor jeg bliver nødt til også at give dig fuldstændig ret, Jonas, at sige, ungdom nu til dags. Altså, det er rystende. Men ved du hvad, vi skal ikke sidde og spilde tiden med at fyre dårlige floskler af om gamle dage og alt muligt andet. Vi skal jo kaste os ud i det handler om. Vi skal snakke om wrestling, og vi skal snakke om Survivor Series Wargames. Og vi har jo to Wargames-kampe i det her, som jo egentlig er en opfindelse tilbage fra NXT-dagene. Men vi kan lige så godt bare kaste os ud i det. Women Wargames. Og vi havde jo to hold over for hinanden. På det ene, det var Team Belair med Bianca Belair, Oscar, Alexa Bliss, Mitchin, Mia Yim og Big Time Becky Lynch. Og på det andet hold, der havde vi jo så Team Bailey, og det vil jo sige, sjovt nok, der var Bailey på. Da-da! Dakota Kai, Io Sky, Nikki Cross og Rhea Ripley. Men Kim, jeg synes, du skal have lov til at ligge ud for den her Women's War Game. Og sådan lige overordnet, Kim, kan du ikke starte med at sige, hvad var din sådan overordnede opfattelse af selve den her War Games kamp? Jamen altså, jeg synes, kampen var fed, men jeg vil lige starte med at sige, at selv hvem den femte medlem var, som var Becky Lynch, det gættede jeg også på Prediction, bare lige for lige at skal sige det også. Men altså, ellers synes jeg, jeg synes det er en fed kamp. Det eneste, der irriterer mig, det er, når de skal tage de her våben under ringen, at de, du ved, de ligesom skal lede efter dem, eller ikke kan finde ud af at få dem ud, og ikke kan finde ud af at få dem ind i ringen. Altså, jeg har bare sådan, det kan simpelthen ikke passe med, at de snart har lært, jamen gå nu ind og prøve det for fanden, inden showet går i gang, eller sådan noget, ikke? Og finde ud af, hvor tingene ligger. Altså, det irriterer mig simpelthen, når de skal rende og lede efter tingene, og var det Mia Yim, der kunne kaste en skraldespand ind? Altså, det synes jeg, det trækker lige lidt ned, men det er bare sådan en irritation. Men altså, selve kampen synes jeg var fed. Jeg synes, at Alexa Bliss virkede lidt off. Ja. Men det har vi også snakket om lidt før. Hun virker ikke sådan, hvad skal man sige, glad for at være der, eller sådan. Hun virker sådan, ligesom, at hun er der, men også jeg lover mærke til, at de fejrer sejren efter, der står hun også sådan ude i siden, og ser bare sådan lidt sådan ud. Ja, altså hun blev, man kan sige det, hun blev ikke brugt
rigtigt i den her kamp. Hun havde meget, meget få spots, jo, som ellers var bygget op af en masse sådan, kan man sige, små spots og kamp i kampen. Men Kim, prøv at sige, hvad lader du mest mærke til? Jamen altså, jeg synes, der var en stor stjerne i den her kamp, og det var Rhea Ripley. Jeg synes simpelthen, hun er fantastisk. Jeg tror faktisk, jeg blev lidt småforelsket i den kvinde der. Hun er kraftedeme, hun er sagt med god. Også bare lige, at hun viste, at hun kan lave pull-ups uden problemer i buret, inden kampen gik i gang. Det gjorde hun bedre end ret mange mænd, jeg kender i hvert fald. Og ret mange wrestlere. Jeg tror ikke engang, de kan lave så mange, som de bare lavet der. Så altså, det synes jeg også var lidt imponerende. Altså, jeg tror, Kim, altså, vi bliver nødt til at kalde hende enhver fitnessfyrs våde drøm, det hun lavede der, inden de gik i gang. Ja, men altså, hun er jo... Altså, ja, jeg plejer... Bianca, hun plejer jo... Altså, hun har jo styrke ud over alt, men altså, jeg er lige ved to, at Ripley er på samme niveau, altså. Jeg synes simpelthen, det er genialt, som hun... også bare måden, hun er på, altså. Ja. Virker selvsikker, og... Ja, og jeg vil også sige, publikum elsker hende jo også, selvom de... Du ved, hun er heel, ikke? Altså, så kan man godt mærke, der er stor respekt for hende lige for tiden. Jeg synes, hun var stjernen over alle stjerner i den kamp, synes jeg. Men hvis vi sådan skal prøve, Kim, at tage, lad os prøve at gå kampen igennem sådan skridt for skridt. Hvad lader du sådan mærke til, ikke? Fordi den var meget karakteristisk bygget op, den her, synes jeg. Ja, altså, jeg synes, det var rigtig fedt, at det var Bianca, der startede inden for hendes hold. Det synes jeg er fedt. Det viser lidt en holdkaptajn, der går forrest, ikke? Altså, det kunne jeg egentlig godt lide. Ja. Og jeg synes faktisk også, Dakota Kai gjorde det rigtig godt med at få tæv, altså hun får eddervæk med nogle hook igennem hele den kamp der. Hun må altså være øm dagen efter, fordi altså hun bliver bare kastet ind i det ene og ud i det andet, og kylet rundt med at sparke og slået. Og, altså hun fortjener i hvert fald sin løncheck den dag, vil jeg sige. Ja. Men der var nogle fede ting, både moonsault og hvad hedder det, flying body press helt op fra toppen af buret, det synes jeg var meget fedt. Ja. Jeg var da godt nok nervøs for moonsaulten. Jeg synes godt nok, hun pegede mig hovedet lige ned mod jorden et langt stykke tid. Jeg tænkte, shit, hun får ikke vendt sig rundt. Men der tror jeg, hun skal være glad for, at det var Bianca, der stod til at gribe hende blandt andet, der er stor og stærk lige kan tage lidt fra. Ja, jamen, helt sikkert. Jonas, hvad lader du mærke til i den her, hvis vi tager den her Women's War Game? Jamen, jeg lagde faktisk mærke til, at Io Sky, hun tog godt nok nogle vilde bounce i den her kamp. Og nu er det sjovt, du nævner det, Kim, i forhold til den der moves-off der. Efter kampen, der sagde de også, at der var nogen, der sagde, at Io Sky, hun simpelthen besvimede på vej ud af arenaen. Hold da op, det var da lidt voldsomt. Jeg tror også virkelig, at hun har virkelig også, altså man kunne også godt tydeligt se kampen, hun tog virkelig også... action på virkelig højt niveau, ikke? Og det er jo også tydeligt at se, at Io Sky, hun er jo en fantastisk wrestler. Og at... Hun virker i hvert fald meget tændt i forhold til Alexa Bliss, ikke? Altså, der kan man jo se forskellen, ikke? Lige præcis. Men også at, som du selv siger, Rhea Ripley, altså, jeg synes også, det var sådan, var fedt, at de gennemtid til sidst. Jeg tror også, det er bare for at passe meget på hende, fordi jeg tror også, de kan finde på at bilde hende op med Bianca Belair på et tidspunkt. Altså, det ligger jo nærmest op til det jo, og plus, de bliver jo nærmest nødt til at lave den kamp, enten det Royal Rumble, fordi, som I selv siger, hun er jo begyndt at blive populær. Og fitness mod fitness, det kunne være en fed kamp til Royal Rumble. Det var den kamp, jeg vil tage til WrestleMania, som det er lige nu. Altså, de to sammen. Okay, fair nok. Kunne jeg sagtens godt tænke mig at se. Altså, jeg kan også angst klare den til Royal Rumble, det er ikke det, men jeg tænker, det kunne jeg godt, for jeg synes, de begge to fortjener faktisk at have en main event til WrestleMania. De har sagtens gjort det godt, begge to, hele året. Helt enig, men generelt ved kampen her, jo, altså, men jeg havde det også sådan på et tidspunkt i kampen, at jeg synes, det begyndte at være kedeligt, og jeg synes også, jeg lagde mærke til, at Pulkup, de ikke sagde noget i lang tid, og det var... for mig at tænke, keder de sig, eller er det bare sådan helt forvidet over, at der kommer så mange ind i kampen? Altså, det var så selvfølgelig før slutningen af kampen, at publikum begynder at helt gå op handen over de vilde moves, der skete i kampen. Ja, jeg ved ikke, om I lagt mærke til. Jo,
men der var jo flere ting i den her kamp, når man kigger tilbage på den. Det var sådan meget, meget klassisk bygget op med spot for spot for spot, ikke? Altså, hvor der Belair kommer ind og dominerer Dakota Kai, så kommer en dobbelt suplex af Belair, da hun er i undertal, ikke, på Sky og Dakota. Så kommer Oscar ind og dasker lidt til dem alle sammen. Så er Sky og Oscar, de har et stare down fra to tidligere tag team partner, som i hvert fald uden tvivl er bygget op til noget feud med de to. Det blev der i hvert fald lagt i... Ja, den kamp, den kommer også på et eller andet tidspunkt. Det er også noget, og den kunne også blive super, super interessant, fordi Jonas, præcis som du var inde på omkring Sky, hun leverede i den grad i den her kamp som en af dem. Hun var en fornøjelse at se på, undtagen lige... Og det var godt, Kim, som du også sagde helt præcis, ikke, at det var Belair, der stod og var klar til at gribe, fordi den der... Jeg tænkte bare, det er en... Det er en top cage tombstone, eller hvad man kan kalde det. Ja, lige præcis. Ja. Men Belair slår faktisk også sin fod ved det. Hvis du kan mærke til det, så dommeren hen og tjekker rigtig meget til hende derefter. Hun ligger og brækker med foden. Okay. Jeg er ret sikker på, at hun, der bliver lagt noget kilo i, der hun skal gribe der. Altså, det virkelig siger rundt i benet. Så altså, jeg tror, det var lidt voldsomt ved dem begge to. Men igen, det er jo sådan et high risk. Altså, der skal jo ikke meget til, før det går galt. Nej. Men altså, jeg vil ikke... du vil ikke lave den. jeg vil godt lave den, tror jeg. Men jeg er sgu ikke sikker på, når jeg står der og kigger på en anden en, der skal hoppe. Jeg vil næsten hellere selv lave den, end der er en anden en, der skal hoppe. Fordi det er sgu ikke et nemt hop at lave, altså. Nej, men det er jo også det, der viser, at hun er virkelig dygtig. At det er en kombination af, at Sky selvfølgelig har... ikke, hun skal jo lave sådan en spot, ikke, for hendes nickname Genius of the Sky, ikke, som de elsker at nævne. Name drop gang på gang, Corey Graves og Michael Cole sad og gjorde. Ikke? Så der er jo rigtig mange ting, men Kim, det er lige præcis en af de ting, som også er meget sjovt i det her, ikke? Nikki Cross, hun samler ting ind i ringen og kaster ind til højre og venstre. Det, der bare virker totalt underligt, ikke? Det er, at de udnytter ikke overtalssituationen andet end til at kaste en masse våben ind, i stedet for at gå ind og hjælpe deres holdkammerater. Der er det altså mere vigtigt at få samlet ting ind i ring. Altså, jeg vil i hvert fald ønske, at våbenne blev holdt til én kamp. Eller i hvert fald, at du ved, så brugerne brugte de kun i én kamp, og kendostikkene brugte de kun i den anden, så det ikke var det samme, der var med i begge kampe. Eller køre en hel kamp uden våben, fordi det gjorde de jo i gamle dage, der havde man altså ikke våben med ind. Jeg synes ikke, det burde være nødvendigt at have våben med i sådan en kamp her, men altså, ja. Nej, og det der var ikke, det var, at, Nikki Cross, hun var også rigtig god til, ligesom da hun lavede den der crossbody helt op fra, hvor hun kravlede op på et tidspunkt. Det virkede sådan underligt. Undrede I jer ikke over det? Hun sad derop på et tidspunkt, så tænkte, hvad kan hun nu finde på, ikke? Fordi hun har været sådan lidt off. Hvad tænkte du, Jonas, da du så det, at hun bare sad derop og kiggede? Der skulle jo komme på et eller andet tidspunkt noget at ske, mens hun var deroppe. Jeg tænker også, okay, hun laver et crossbody, ikke? Men det var bare et spørgsmål om tid, ikke? Men altså, jeg synes også, hvornår var timingen rigtig, ikke? Ja. Altså, det var jo tydeligt at se, at det ville ske. Jeg kan faktisk også til at tænke på en ting. Lad I også mærke til, da Belair var alene med Io Sky og Dakota Kai? Det var fordi, da de var over i ringhjørnet, og der diskuterede sparker det, så i situationen der, så jeg ved ikke, hvad Io Sky laver, men hun har simpelthen ikke styr på ræbene, og hun ender med faktisk næsten at falde ind i buret. Der var sådan en klumpe situation, lød jeg godt mærke til på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvornår i kampen det var, men jeg lød godt mærke til... Ja, men det var faktisk cirka i 18 minutter. Ja. Men der var jo mange ting her. En af de ting, der faktisk, hvor jeg synes, det der med at tage noget ind i ringen, gav super god mening, det var, da Bailey kom ind til sidst, og hun tager en stige ind fra den kamp, hun havde med Belair sidst, en Last Woman Standing kamp. Der var det faktisk fedt at se, at der kom en stige i spil igen, fordi den havde de brugt. Den kom så aldrig sådan så meget i spil, men det der med ligesom at tage noget den fra... Den bliver knækket på en ret brutal måde, synes jeg. Ja. Men det var også det eneste. Det så svingel pisse godt ud også, ikke? Altså. Men man kunne godt have troet, der ville komme mere at spille nu, når de blev taget ind.
af flere stiger, ikke? Men det der med, at de tager noget fra nogen af de der feuds, de har haft tidligere, tager det med over i den her. Så kommer altså, jo... Jeg synes bare, når det er en Wargames-kamp, ja, så synes jeg bare, at de skal holde den inde i buret. Ja, præcis. Altså, jeg synes ikke, man skal slæve våben med derind, altså... Men ja, igen, i gamle dage, der havde de jo også, der kunne de jo bløde og sælge lidt på den måde, nogle voldelige ting, og det kan de jo ikke rigtig længere, så de er nok nødt til at have lidt våben, føler de. Jeg ved ikke helt, hvad... jeg ved sgu ikke helt, hvad det lige går ud på, men altså, der i 80'erne, der havde man jo ikke sådan nogle ting med ind i. Der var selvfølgelig også, der var jo også låg på, eller hvad var jeg lige vil sige, der var jo også bur for oven, så man kunne heller ikke kravle ud og sådan noget, så det var jo lidt anderledes. Jamen, det er jo det. Og det er jo det, men Kim, det er jo meget rigtigt, ikke det der? Jeg sad faktisk og savnede lidt blod. Altså. Ja, der burde jo være blod i sådan en kamp. Jeg har det jo sådan, hvis du har en kamp inde i et bur, så skal der være blod, ellers skal man lade være med at lave kamp. Men altså, det er jo blevet sådan, at du ikke rigtig må bløde, jo. Ja, ja. Så, og så lidt sjovt, at det er Bobby Lashley, der bløder i en almindelig kamp, ikke? Hvor der ikke er nærheden af våben eller bur, ikke? Men ja. Altså, ja. Men Jonas, sidder du med samme blodrus som Kim og mig i forhold til den her Wargames-kamp? Nå, nok ikke lige den kvindelige side af det, men jeg kunne godt forestille mig den mandlige, som vi snakker senere om. Så jo, jeg kunne godt savne lidt blod en gang imellem. Ja, altså jeg kunne nok heller ikke tænke mig, måske kvinderne lige fra en blød, men altså, ja, jeg synes, igen, så er jeg også sådan lidt modstander egentlig, når det kommer til stykket, at kvinderne har sådan en kamp. Men igen, de viser også bare, at de godt kan finde ud af det, altså et eller andet sted alligevel. Ikke? Og lige med hensyn til, Jonas sagde, at han synes, publikum var lidt døde, så tror jeg simpelthen, det er meningen, at de bygger kampen op sådan, du ved, den skal ligesom køre op og ned og op og ned, og så peak til sidst. Altså, jeg tror simpelthen, at du kan ikke holde publikum kørende. Og slet ikke, når du bruger våben hele i så lang tid, så på et eller andet tidspunkt bliver folk bare mættet af at se alle de her våben, de er brugt. Altså, så det er sådan ligesom, tror jeg, helt naturligt, var jeg lige ved at sige. Ja. Men det der også var i den her, hvor jeg sådan, når jeg kigger på den lidt op fra og ned, det er jo også, at det, der var sådan nogle ting, jeg synes, der var ret vigtigt, at den her kamp gerne skulle være med til. Og det var netop at få statueret Rhea Ripley som en badass, der virkelig kommer til at kunne gøre skade på alle i den kvindelige division, ikke? Altså, hun blev... Altså, jeg har det bare sådan, hvis de ligesom havde det mere hjemme, der skal køre noget med Rhea Ripley, så der tror jeg ikke, der er en ud af 100, der tror på, at Mia Hjem har en jordig chance, vel? Nej. Det er ikke, fordi jeg synes, at Mia Hjem gjorde det fint, men altså igen, der var bare ikke nogen... Altså, hun var bare den, folk reagerede mindst på, fordi de ikke rigtig kendte hende ret meget. Ja. Og igen, det eneste, hun har ville gøre indtil nu, ikke, det er at fyre lidt med Rhea Ripley, og de kan bare lide hende meget mere. Ja, ja. Så de skal køre hende videre med noget andet, hvis hun skal have en, ja, det have en chance for at komme ud af, godt, altså, hvis publikum skal have lidt tillid til hende også i hvert fald. Ja, så er det nogle andre. Så er det jo bedre, at hun bliver tager feuden med Oscar, måske, eller den vej rundt i. Det bliver en eller anden form for Sky, Oscar, Mia Hjem. Ja, ja. Ja, ting, et eller andet, ikke? Ja, lige præcis. Bare noget andet, ikke? Fordi altså, hun er... Altså, Rhea Ripley er jo flere niveauer over hende, sådan rent. Ja. Hvor de ligger på kartet lige nu, synes jeg i hvert fald. Det man kan frygte lidt med det spot, der var i den her kamp, det er jo, at de kan bygge op til en lille feud mellem Oscar og Rhea Ripley. Fordi hun sprøjte jo The Green Mist ind i ansigtet på Rhea Ripley på et tidspunkt for at neutralisere hende. De har jo kørt de to mod hinanden, både til WrestleMania og det hele, så jeg tror ikke, de kører tilbage til den lige nu. Nej, det er jeg tror mere, det var brugt på at være det spot, der ligesom kunne stoppe via Ripley lidt. Ja. Ja. Hun netop skulle virke stærk, ikke? Og så miste de misten, jamen den kunne alle, det kan alle forstå, at selv via Ripley måske ikke lige kan klare. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det var det andet spot, som jeg også lagde mærke til, jeg synes, det var meget fedt, det var det der, da The Man kommer ind, Becky Lynch, og da Bianca Belair og Becky Lynch, de står over for damage control på et tidspunkt, da de står face to face. Hvad synes I så, Jonas, hvis vi tager finishet, hvad synes du om den måde, den sluttede på? Jeg synes, den egentlig sluttede meget godt, når man tænker på, at det var Beckys tilbagevendende kamp, og så synes jeg faktisk egentlig, det var en meget fin afslutning på det hele. Og så selvfølgelig kan det jo godt ende med, at Becky og Bailey kommer til at have en kamp på et eller andet tidspunkt, som det blev sagt. Så jeg synes faktisk, det var egentlig meget fedt. Men jeg var faktisk sådan også lidt bekymret inden kampen, fordi Becky havde vist
haft en skade inden i et par måneder, mener jeg faktisk, det var efter SummerSlam. Kan det passe? Ja, ja, det er fuldstændig korrekt. Godt. Nej, det var også det, jeg tænkte, kan begge klare nogle, du ved, en lille spot for det, men altså, hun klarer det ganske fint til sidst, så. Ja. Altså, jeg tror, sådan en stor stjerne som Bailey smider de ikke, eller som Becky, altså en smider de sgu ikke ind, de smider den ikke ind før tid, simpelthen, altså, der skal hun nok være 100%. Ja, fordi de kan jo ikke tåle, altså, det er jo ikke fordi, den kvindelige division, den buner af interessante wrestlere. Nu. Nej, og Becky er vel den største. Den største, ikke? Ja, lige præcis, ikke? Altså, indvidigt i hvert fald, altså, hun får den tid, hun har lyst til, ikke? Jo, men hun vil... Inden hun er til at være klar i, altså simpelthen. Ja, men hvis vi sådan skal prøve at samle lidt op på, nu når vi er ved at være ved vejs inde ved den her Wargames-kamp for kvinderne, hvad tænker I sådan... Hvad skal det her resultat bygge videre til? Hvad kommer vi til at se fremadrettet? Kim, hvis du starter, så Jonas dig bagefter. Altså, jeg håber i hvert fald, at Bailey snart rykker videre, fordi igen nu, jeg synes simpelthen, hun har tabt så meget til Belair, så hun kan snart ikke tage flere kampe til hende. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden hun nærmest skal udfordre hende i, hvad for en slags kamp, for hun har jo tabt i alt indtil videre. Så altså, jeg synes, Bailey og Becky, det kunne være de burde i hvert fald kunne lave nogle rigtig fede kampe, så dem kunne jeg godt tænke mig at sidde. Og så, ja, Rhea Ripley mod Bianca, det kunne i hvert fald også være fedt, hvis de kunne bygge hen imod noget af det. Og så Mia hjemme, jamen hun skal have en eller anden feud, hvor hun måske lige får nogle sejre i, så folk kan se, hvad hun kan. Jeg ved faktisk heller ikke 100% helt, hvad hun kan. Altså, jeg synes faktisk, hun gjorde det godt, men det var bare ligesom, folk var totalt ligeglade med, hvad hun gjorde i den her kamp. Og så, ja, så skal de jo finde et nyt tag team, der kan udfordre damage control. Det ved jeg faktisk ikke, hvem fanden det lige kan være. Jamen, det kunne måske være, hvis man skulle tænke sådan lidt kreativt, Mia Yim og Oscar. Ja, det kunne da være. Det kunne være meget sjovt. Det kunne være meget sjovt. Ja. Jonas, hvad tænker men, altså, du skal sådan? De jo finde skal de jo finde en anden grund til, at de lige finder sammen, måske? Ja. Jonas, Jamen, jeg tænker også, at ja, Ripley og Blair, det er den, der er oplagt til næste feud, og Becky og ja, Bailey kunne godt have en meget interessant historie. De har jo også en lang god historie fra NXT-tiden, så det synes jeg også, det kunne være meget fedt at blive bygget op, ikke? Og den der såkaldte kvindelige Four Horsemen er jo også en rigtig god at bygge op på. Altså, jeg tror, det var NXT's Four Horsemen, jeg mener. Det var. Hvad der skal ske med de andre, det er så let. Ja. Tag det lidt som de kommer, de vinder nogle kampe, og så er der sikkert nogle tag team titles, der rører frem og tilbage, som det har gjort på de seneste par gange. Ja, det er så let. Men det er også sådan lidt, man tænker mere hjem, men i alhuden kunne passe sammen med som tag team. Jeg tror ikke, hun kommer til at passe så godt ind med Asuka og det. Så jeg tror, det skal være en helt anden person, før at det vil give mening. Ja, fordi ved jeg ikke helt, om jeg er enig med dig i, nu når jeg selv sad og foreslog den geniale idé, men det, der faktisk er det springende spørgsmål for mig, netop som I også begge to er inde på, det er, hvad nu, damage control? Hvad nu? Altså, fordi der er ikke rigtig nogen sådan vej, der står klart, og nogen... hvor man tænker, det kunne godt være interessant det her. Der er ligesom noget, der skal bygges op og bygges videre på, for lige nu er der ikke nogen, hvor man tænker, at det kunne være en udfordrer til dem og til bælterne der. Så det, nej, jeg synes også, at Alexa kørte jo også lidt imod den gale Scott, ikke? Altså, de kæmpede jo rigtig meget mod hinanden og låste hinanden fast i et håndjern og sådan noget, så det virker lidt som om, at de måske vil have lidt til at køre med mellem de to, tænker jeg. Jamen, det... Så jeg synes ligesom, der mangler noget, der mangler nogle tag teams. Det kunne være, de skulle hente de der gode gamle, hvad var det, de hed, Iconics, eller hvad de hed, de der to australier? Ja, den ene er gravid, så det kommer ikke lige til at ske. Okay, jamen, så er der jo kun Naomi og Sasha Banks, men dem tør de nok ikke at give tag team bælterne igen efter balladen fra sidst. Men det kunne være fedt, hvis de kom tilbage. Så ville der være lidt action, ikke? Jo, det vil i hvert fald være nogen, der vil være en troværdig udfordrer til dem. Nå, det må man sige.
Nu skal vi ikke hænge mere i den her kamp. Vi kan lige så godt komme videre til den næste. AJ Styles fra The OC mod Finn Balor fra Judgment Day. Kim, den får du lov til at kaste dig kærligt over. Jamen, jeg var godt tilfreds med den her kamp, hvilket jeg egentlig var med det meste af showet. Jeg synes, de gik rigtig hårdt til hinanden, som jeg også havde tænkt, jamen man kan se, det er to, der kender hinanden rigtig godt. De er ikke bange for at dasse til hinanden, som jeg kunne se på dem. Altså, de havde røde mærker og blå mærker over det hele efter kampen. Der blev virkelig gået til den, altså uden at lave, nogle sindssyge moves som sådan. Altså, det var bare en jævn, god kamp, og jeg er ret sikker på, at det hele nærmest blev kaldt ind i ringen. Jeg tror ikke, der var sådan det helt store aftale på forhånd. Jeg synes, det virker som om, at de kørte et godt flow, havde gang i publikum. Altså, jeg synes ikke, kampen nåede op på hvad skal man sige, 5 stjerner af højde, men altså, den lå på overmiddelniveau. Og jeg kunne godt lide, at det gik rigtig meget til hinanden. Jeg synes, det var en fed kamp. Ja. Jamen, jeg synes, det var bedre end den sidste, jeg så med dem. Ja, men der er jo den her kamp, synes jeg, og det er jo der, hvor jeg siger, det er jo en god gammeldags professionel wrestlingkamp. Altså, der var ikke noget bullshit, der var ikke noget ting i tangen. Det kørte bare, det fungerede. De ligger super, super godt til hinanden. En masse forskellige gode spots. De får lavet det, de er gode til. Som du siger, vi kunne se på, var det Finn Balor, han har i hvert fald fået nogle gode bank på ryggen. Der var han fuldstændig rød og nærmest, jeg ved ikke, om der var et lille, der var lidt blod der. Han forsøger også at lave et Styles Clash, Finn Balor på et tidspunkt. Så der var jo en masse gode, masse gode ting. Jeg ved ikke, finishet, det plejer ikke at være altid, at den der phenomenal forearm, den har effekt på det, men den var i hvert fald godt gennemført her, der kom et godt sving, og det ser jo bare så dejligt nemt ud, når han svæver der med den måde, han får den udført på. Jonas, ja, det er meget svært, man lige regner med. Ja. Der er ikke nogen, der kan lave den ligesom AJ Styles. Det er fantastisk, når han hænger der i luften. Ja, han svæver som en sylfide. Ja, det må man sige. Men Jonas, ja. Du skal også have lov til at knytte et par ord på den her kamp. Ja, jeg synes faktisk, at deres kamp for mange år tilbage var faktisk en del bedre. Men der var de også yngre herre. Men igen, de havde god hvad kan man sige, rytme for hinanden, og de kunne også godt levere en rigtig god, som du siger, en rigtig god wrestling match og rigtig gode moves her. Jeg savnede bare, at Finnesen ikke var den der forhammer, og jeg egentlig godt kunne se mig Styles clash til sidst. Ja, ja. Det er i hvert fald, hvad jeg synes. Jamen, det er jo altid, det er jo en svær balance med det her, ikke? Hvornår vil man gerne have det ene, og hvornår man have det andet, men det havde været en god altså en brug til, at nu havde Finn Balor forsøgt at lave den på ham, at han så netop sluttede den af med et Styles Clash, eller Splash hedder det, ikke? Men altså, der var nogle gode, de reversede hinandens moves, og ja, det fungerede bare. Der var lige, det jeg faktisk sad og frygtede lidt på, det var, at kampen kunne have blevet enormt rodet, hvis der havde været for meget interference. Det synes jeg faktisk var en god måde, de fik dem væk på. Der var lige lidt i starten, hvor de alle sammen blandede sig i kampen, og så kom de ellers stille og roligt, fik de dem gelejtet ud af arenaen. Det synes jeg faktisk fungerede rigtig godt. Det var en god måde at få dem afviklet på. Ja, yeah, jeg synes også, de fortæller en kort og simpel historie, og alle kunne forstå det. Og ja. Jeg kunne godt lide den der flying forearm, den kom ud af ingenting, og egentlig lidt overraskende over, at de ikke havde en længere kamp, egentlig var jeg, men altså, jeg kunne godt lide den endte uden, sådan lidt ud af det hele, eller bare ud af ingenting, så det, jeg synes, jeg var godt tilfreds. Men de var nok også presset af tiden, ikke, fordi de Wargames-kampene var jo cirka en time hver, næsten. Ja, jo, lige præcis, de er som regel der, de er vel deromkring, de der 45 til en time, ikke? Ja. Så der var jo ikke meget tid at løbe på, hvis der også skulle være. Der var jo også lidt ind imellem og nogle entrance og så videre, ikke? Så, yes. Så der var jo en masse her, men jeg synes også, den gjorde det, den skulle, som kamp nummer 2. Den leverede.
den kom med, der var nogle, der var de spots, der skulle være. Jeg vil kunne se en kamp med de to hver dag. Altså det vil ikke være noget problem. Altså de er topprofessionelle begge to. Jonas, hvad er din holdning til sådan to AJ Styles og Finn Balor? Jamen, det er jo altid en drømmekamp at se, når det er mellem de to. Altså, det er jo ingen tvivl om, at fans elsker dem at se dem de kæmpe mod hinanden. Men jeg synes også, det hjalp lidt af deres medlemmer, de smuttede ud af arenaen, så at man kunne have fokus på kampen, og det var også det rigtige at gøre. Så jo, jeg synes faktisk, det var en rigtig fin kamp, de kæmpede begge, Balor og Styles. Ja, jamen det var bare god wrestling. Det kan man ikke fejl af. Men så skal vi jo videre til noget helt andet. Ja. Yeah. og jeg har jo egentlig skrevet rigtig mange noter til alle de andre kampe. Lad os nu lige tage kampen til at starte med, inden jeg dvæler alt for meget og går helt i stå. Shotzi Blackheart, den kvindelige tank, eller i hvert fald hun kommer ind i hendes lille legetøjstank, hun har, og mod Ronda Rousey med Shayna Baszler. Allerede den måde kampen starter på, at Shayna Baszler er med inde, ikke? Altså, alle ved jo, hun ikke vinder den, Shotzi. Men der står, at jeg har skrevet ned som det første. De første tanker, det må de ikke, det her. det må de simpelthen ikke. Det er simpelthen det eneste, jeg har skrevet, fordi det går simpelthen ikke at sætte Ronda Rousey sammen med en, der ikke kan guide hende rundt i en kamp. Ronda Rouseys gode kampe, det er, når hun har været op mod de store stjerner, der kan guide hende rundt og hjælpe hende, fordi hun ikke har mere erfaring. Du må simpelthen ikke sætte hende sammen med Shotzi Blackheart, som også har været rodet hoved og ikke har leveret nogle gode kampe i rigtig, rigtig lang tid, anden hun har skrevet lidt rundt og lavet. Den der DDT, hun laver på et tidspunkt, hvad er det? Altså, det ser jo helt forkert ud. Altså, det her, det var, puha, ja. Det er godt, vi ikke skal give dem karakterer, fordi så ved jeg ikke, hvor jeg vil lande, men det vil i hvert fald være en kamp, hvor jeg vil rigtig, rigtig, have rigtig, rigtig svært ved at tælle. Jeg synes, ja, finishen, det er jo fint, og det er jo godt, den ikke varede alt for langt, fordi at jeg var meget tæt på at sidde, og bruge det der berømte ord, måske lige at sætte et AEW Rampage på, for at finde ud af at have lidt underholdning imens, eller i hvert fald bare se noget wrestling, fordi det var, ja, det var to wrestlere, der ikke skal sætte sammen det næste lange stykke tid, for at sige det lige ud. Og især også er det den, jeg faktisk, også egentlig, jeg er skuffet over Ronda Rousey, men det er også fordi, jeg godt havde på fornemmelsen, at den her kamp ikke ville blive god. Men Shotzi Blackheart, hun virker altså heller ikke som om, hun er der. Altså, hun er dygtig nok til at være med main roster. Jeg synes ikke, hun har leveret længe. Hun var også, hun var også dårlig i ladder matchen. Og ja, der har været rigtig, rigtig mange ting med hende, så det var bare en rigtig, rigtig, som vi også lige kort skrev om, Jonas, det her, det er jo et af de rigtig sure bolcher. Og det er et, jeg spytter ud lige så hurtigt, som jeg overhovedet kan komme afsted med det. Så tror jeg vist også, at jeg er kommet af med al min gale omkring den her kamp. Men jeg synes, I andre, I skal have lov til at drysse lidt krydderi om Jonas. Lad os høre dig. Jamen, da jeg faktisk skrev på mine noter her i dag, så skrev jeg, i stedet for at kalde min Shotzi, så vil jeg kalde min Shetzi. Klasse! Det tror jeg bare, ja. Jamen, det synes jeg egentlig. Amen. Jamen, hvis vi på et tidspunkt alle sammen skal kåre til den dårligste kvindelige kamp i år, så var det helt klart det her. Det var en forfærdelig kamp, og der var bare ingen rybne overhovedet med begge to. Men som du siger, Nikolaj, der er en, der skal matche Ronda Rousey rigtig godt og hjælpe hende, ikke? Men jamen, Shotzi er bare ikke god nok. Jeg synes simpelthen, at hun er god nok. Jeg synes, de skal sende hende tilbage til NXT. Jeg har ikke været imponeret over hende, og jeg synes ikke, hun er dygtig nok. Kim, har du... Sorry, at jeg afbrød, men det er også bare den der måde, de prøver også at lave den DDT på. Jeg tænkte bare, hold nu op med fejl. Altså, der var så mange fejl i kampen, ikke? Og man bliver så... Jeg synes også, det er meget... Men hvis man skal se på den positive side af kampen,
Stop, Jonas. Du er ved at sige noget positivt. Okay, ja, undskyld, jeg afbrød dig. Men det bliver rigtig, godt, Nikolaj, fordi den første, det var, at jeg synes, det er fedt, at Ronda Rousey stadigvæk kører den der bad guy, eller bad girl, hedder det, stil, ikke? Som hun kørte hele kampen. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg nød det faktisk, som var det hele kampen igennem. Og så det andet, det var, at folk de røb efter Sasha Banks. Ja. Jamen, det... Så det var kun de to positive ting, jeg havde at sige til det her. Kim, har du et par bevingede guldkorn lige her på falderæbet, inden vi skynder os? Jeg synes ikke, de skal sende Shard tilbage til NXT. Jeg synes bare, de skal sende hende langt væk og kæmpe væk. Fordi hun har intet at lave på et stort WWE-card som Survivor Series. Hun skal bare... jeg ved ikke, kan de ikke spænde hende fast i tanken, og så bare sætte den til at køre modsatte retning af, hvor WWE kører hen? Fordi det her, det var bare noget latterlig crap. Altså, der var ikke noget som helst det her, der kunne bruges til noget. Altså, det var noget lort. Jamen, det er måske at tage den fjernbetjening, for den må være fjernstyret, den her, ikke? Og så sende hende afsted, og så bare lade den køre, indtil den går død for strøm et eller andet sted. Ja, lige præcis. Fordi det gavner ikke nogen, hvis der er, de gerne vil også få Ronda Rousey til at være en badass. Anden, som du siger, Jonas, hun så bad ud, men hun virker ikke særlig badass-agtig på den her måde. Det her, det var men klart, måske det, meget på en provokerende måde, jo. Hvad siger du, Kim? Jeg siger, det her, det var klart det svageste punkt på hele kartet. Og, nå, og, altså, det synes du alligevel. Ja, enig. Og det synes jeg desværre alle de her Ronda-kampe. Jeg ved ikke, hvad fanden... jeg ved ikke, hvem hun har pisset af, siden hun skal få Shotzi Blackheart og Liv Morgan, og hvad fanden hun får, altså, fordi... Altså, ja, de må da snart kunne indse, at det kører ikke, altså. Der er jo heller ikke nogen publikum, gider heller ikke at se det. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden de laver de her kampe for. Det er fordi, de ikke har anden, der sætter hende op imod. Det er det, der er deres problem. Det er derfor, de bliver nødt til at hive Becky Lynch over på SmackDown, for at der er nogen, der kan... hjælpe hende igennem nogle kampe, hvor hun kan komme til at se fornuftig ud. Fordi der er ikke andre, jeg kan lige komme i tanke om, der måske kan... Så jo, de har nok legnet Raquel Rodriguez op, når hun bliver klar igen til en kamp mod Ronda Rousey, men ja... Kan hun hjælpe hende igennem? Chat, jeg tvivler. Men ja, vi skal da lade tvivlen komme dem til gode. Så jeg synes, det kan i hvert fald ikke blive dårligere end det her. Vi har i hvert fald en contender til vores top 3 over dårligste kampe i år. Og det er flot nok, at jeg har på fornemmelsen, at det er Ronda Rousey på første, anden og tredje pladsen. Men det må vi jo se, når vi holder vores nytårsgala, eller hvad vi kommer til at kalde det, når det er, vi kommer så langt. Men inden vi kommer så langt, så skal vi heldigvis tilbage til en three-way Lashley, Bobby Lashley mod Austin Theory og champion Seth freaking Rollins. Jonas, scenen er din. Værsgo. Tusind tak, Nikolaj. Deres opbygning til hinanden, det var helt kanon, og jeg synes også, det gav mening, at de alle tre skulle have en kamp. Det var en kamp, der virkelig var i højeste tempo, og det var tydeligt at se, at publikum de var helt op at køre over den her kamp. Og hvad kan man sige om Seth Rollins? Altså, han er one man band i sig selv, og bare kan få publikum til at synge, når han har lyst. Og det er jo så fedt. Og jeg synes også, at Bobby han så rigtig godt ud i den her kamp. De skiftede sådan lidt frem og tilbage for, hvem der skal have spotten og det. Og hvis det ene af dem er ude af ringen, så tager de spotten og de skiftede faktisk til det, og jeg synes faktisk, det var meget godt. Udover, jeg synes, der var den der akavede situation, hvor Bobby Lashley prøver at lave en, hvad kalder man, en double full hammer lock? Ja, hurtlock, tror jeg, han kalder det. Ja, hurtlock, ja. Og jeg tænkte lidt, det ligner, at Austin Theory ikke lige lyder at være i sandwich sammen med Seth Rollins og Lashley. Ja, jeg tror da, der er andre, der sikkert godt vil bytte plads med ham, hvis det var, de kunne få lov til at være en sandwich der. Men, kunne det være, at Kim måske var interesseret i det, eller? Ja. Altså, jeg har altid hørt, at man skal aldrig lave en sandwich sammen med en nære, men altså, det er bare mig. Ja,
Kim, eller det kunne være dit claim to fame. Men ja, Jonas, tilbage til kampen. Ja, den slutter jo på en faktisk meget uventet. Jeg kan ikke huske, om det var efter suplexen, hvor Seth Rollins skulle til at lave en fakalave. Jeg mener, at efter den, så lavede Bobby Lashley spear, hvor Bobby, du ved, han kaster sig ud af, når han har lavet spearen, så kaster han sig væk, og det, hvor i samme tid, så ender det med, at Fury tager pinden på Seth Rollins, og tager title fra Seth Rollins. Og havde nogen set den her komme, at Austin Fury skulle vinde, den havde jeg ikke. Ej, det havde Kim. Og det havde publikum heller ikke. Nej, det havde Kim i hvert fald heller ikke. Selvom han tager siddet og tidligere her i afsnittet og kæftet op om, hvordan han har ramt alt. Det var alting. Den eneste, jeg tog fejl i. Men der var ikke en eneste, tror jeg, der gættede på, at Austin Fury vinde den her kamp. Det tror jeg simpelthen ikke på. Kim, det er super godt. Jeg synes, du skal have lov til at fortælle os lidt mere om kampen her, som du jo desværre gættede forkert. Værsgo, Kim. Jamen altså, jeg vil sige igen, three-way-kampe er svære at lave, og den her, den overraskede mig faktisk rigtig positivt. Jeg synes faktisk, de gjorde det rigtig godt. Den eneste ting, der irriterede mig, det var på et tidspunkt, Bobby Lashley, der var uden for ringen, mens de andre to var inde i ringen i rigtig lang tid. Og så sidder man kan se ham på kamerasiden, ligge, du ved, og bare kigge, hvor jeg bare tænkte, jamen, gå nu væk fra kameraet, for fanden, så meget erfaring må du da have. Altså, ja. Men altså, jeg synes, det var en underholdende kamp, og jeg var meget overrasket over resultatet. Jeg sad sådan helt om åbent. Men det kunne jeg også se på publikum, der var nogen, der gjorde. Så vil jeg lige nævne, at lå I mærke til danske flag i baggrunden. Ja. Det er den kære. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jacob, no, jo, der er Jacob Farmer fra, han er på alle mulige wrestlingforum, så han ham så man flere gange om i baggrunden. Det lå bare lige mærke til, især den her kamp, der svingte han med det her danske flag, jeg ved ikke, hvor mange gange. Så vil lige nævne ham også, fordi han var da åbenbart inde og se det, kunne jeg se. Jamen, var det ikke også sammen med Simon Rasmussen og Niels Holm? Var de ikke også med derovre? Det ved jeg sgu ikke. Nej, jeg hørte ikke om. Ja, jeg kunne bare se det der danske flag, og tænke, hvem fanden har det med, og så kunne jeg faktisk kende ham. Så ja. Jeg satte også på at have et skilt med, nu når vi snakker om sådan nogle ting til Mania, hvor der står vores podcast navn på, så satte jeg da også på, at vi kommer ud i hele verden og bliver set af et par millioner. Jamen altså, i WrestleMania 23, der kan du også se også hele danske gruppen stå om i baggrunden flere gange med danske flag, så det er ikke første gang, det sker i hvert fald. Nej, men det her, det er jo Mania i Hollywood. Men det er også super fint, Kim, at du har oplevet det. Nu skal jeg nok prøve at være sød ved dig og ikke drille dig mere. Kim, en af de her ting i den her kamp, som Jonas også var inde på, det er jo, længden af sådan en three-way. Fordi den her, den overraskede mig længdemæssigt. Den var ekstremt godt paced, synes jeg. Der var nogle mega gode spots, og som du er inde på, Jonas, Lashley ser jo ekstremt stærk ud, da han låser dem begge to i en hurtlock af to omgange. Det ser vildt ud. Men det, der var vildt, det var det der save, Seth Rollins laver på et tidspunkt, da han laver det der splash. Hold nu op, hvor han kommer flyvende ned lige sidste øjeblik. Altså, det jeg synes også curve-stumpet, hvor han hopper op fra Austin Theory, giver sæt frem over og rammer Bobby Lashley. Den er også meget cool. Ja, der var nogle fede gode gennemtænkte ting her. Ja, det så rigtig, rigtig godt ud. Og det er faktisk, selvom det er lidt irriterende, så var det faktisk et fedt, at de på den måde tager casen fra Austin Theory, og så han ligesom bliver bygget op og siger, han er nu, han behøver ikke nogen kuffert for at få bæltet. Han kan slå dem i en fair kamp. Altså, der er jo masser at bygge videre på i den her feud, at de kan køre frem og tilbage, de tre. Men mindre... Nå, også bare, at du ved, fans brokker sig tit over, der ikke er en lang storyline, men nu har de jo rent faktisk kørt Bobby Lashley mod Austin Theory mange gange efterhånden, og det samme med Seth Rollins har været med ind over sig, og Seth Rollins mod Austin Theory har de også kørt nogle gange, ikke? Så jeg synes, de efterhånden er ret gode til at blande det lidt sammen, så det bliver over længere tid. Når man så egentlig tænker over det, jamen, så har de faktisk kørt en lang feud, ikke lige pludselig.
Jamen. Så det synes jeg faktisk også er ret godt. Jamen, jeg synes, det var en rigtig, rigtig god kamp. Og Jonas, vi delte jo også lige lidt tanker inden. Og vi var også, altså som du også skrev, det var en mega fed kamp, og det var det. Det var fedt at se. Men igen, Seth Rollins, Bobby Lashley og Kim, jeg synes især, vi faktisk fik set Austin Theory, hvad han kan, da han laver det. Han fulgte i hvert fald med her 100% sikkert, og igen, Seth Rollins og Austin Theory har på fornemmelse, de kunne wrestle i en time i den her fart, uden at blive trætte. Altså, det er totalt, der er bare, så jeg tror, den eneste, der skulle have lidt pause, det var den kære Bobby Lashley. Men han har selvfølgelig også ret mange muskler, der skulle køre rundt på, men de to andre kan jo blive ved. Altså, jeg tror bare, de kunne køre fuldt drøn i en time, hvis det skulle være. Jeg vil sige, det var den her kamp, var med til ligesom for mig at sige, okay, ham Theory der er altså noget stort i vente. Jamen det er jeg ikke i tvivl om, der er, altså han bliver kun bedre, og han kan ufattelig meget. Jamen det er det, og jeg synes vi så meget mere i den her kamp. Nu var han også med to, det var den perfekte kombination den her kamp, også styrke, agilitet, ikke? Der var jo. Det var smukt. Smukt, smukt. Det var en rigtig, rigtig god kamp. Netop som du siger, de kan godt blive sådan lidt dårlig pace, de her three ways nogle gange. Men det var alle sammen... De er sindssygt svære at lave. Altså, det er de altså bare. Det er... Men man skal lige ramme den helt rigtigt, så kører de også det ud af. Men altså, en imellem, så er de bare overhovedet ikke til at få gang i sådan en three way kamp. Og det synes jeg også tit, man ser, at det er noget rodet plader, når de kører dem. Men den her, den var både... Jeg følte mig i hvert fald meget underholdt hele vejen igennem. Også pinnet var rigtig, rigtig, en rigtig god måde, han ligesom fik det på. Sådan, hvor han nærmest faldt ned over det, ikke? Sådan lidt heldigt. Så, men skal vi ikke se at komme videre til main eventen? Mændenes wargame kamp. Hold nu op. En fed historie, der blev fortalt i den her kamp. Men Kim, den får du også lov til at starte med. Og så Jonas, så kan du supplere bagefter, og så kan jeg komme med alle guldkornene til sidst. Jamen igen, så synes jeg, det var rigtig fedt at sidde med den her, de havde bygget op igennem hele showet med den kære Sami Zayn og Kevin Owens og Jay og Roman, og du ved, de kørte det her med, folk sad og bare tænkte, så nu kommer det, Sami Zayn bliver enten fucket, eller også fucker han Bloodline, ikke? Altså det var det. Det er næsten det hele gik ud på, ikke? Og så kørte den lige det en ekstra tand over, hvor Sami Zayn jo fandme nærmest næsten, han viste i hvert fald, at han var 100% Bloodline, ikke? Altså, jeg synes, det er genialt fundet på. Den, der har fundet på den her historie, jeg tror, det er Paul Heyman, men altså, så han kan i hvert fald godt klappe sig på skulderen. Ja, det er endnu en gang, så overrasker Bloodline mig, eller Roman Reigns, eller hvad man skal sige, hvad de kan få ud af, fordi igen, jeg var ikke i tvivl, det var du jo så, Nikolaj, men jeg var ikke i tvivl om, at Roman Reigns hold nok skulle vinde jo, men jeg synes bare, at der bliver bygget så mange andre ting op i den her kamp, der næsten er vigtigere end kampen. Selve kampen var fed, det var ikke det, men selve historien i kampen var simpelthen genial, synes jeg. Ja, jamen det kunne godt være, at jeg lige skulle overveje at klippe noget af det her ud, fordi jeg synes, der blev sagt noget underligt her midt i noget af det, du sagde, Kim, som jeg ikke lige helt forstod, men det må vi lige tage. Det ser jeg lige, når jeg skal i gang med at redigere, om det bliver nødvendigt at få det klippet ud. Men Jonas, lad os få dine ord knyttet til den her fantastiske kamp, eller historie, må man sige, om noget. Jamen, jeg nød det også for hver sekund, den her historie, og jeg synes også, det var en... Også en fed kamp, og fed måde, at den starter på. Jeg havde faktisk gættet på, at det faktisk var Jay og Butch, der startede kampen, så den ramte jeg rigtig godt. Jeg synes også bare, der kommer nogle rigtig gode spots, og jeg synes også bare, man kan også godt mærke og tænke, hvornår kommer Roman ind? Og jeg tænker også, den kommer jo til allersidst, selvfølgelig. Jeg tror også, det er bra, at de ligesom sparer ham lidt, inden han måske skal have en stor kamp til Royal Rumble. Og så tænkte jeg, at det også var meget interessant at se, hvor Samis side var på. Fordi jeg havde også på fornemmelsen, at han ville faktisk vende ryggen imod Kevin Owens.
Så den havde jeg ikke... jo, den havde jeg set komme. Ja, interessant, interessant. Jeg var godt opslugt af flere ting. En af de ting, jeg faktisk synes var rigtig fedt, det var, da nummer to fra Bloodline skulle ind, og Jimmy, han var faktisk ude af buret og klar til at gå derhen, hvor Roman Reigns, han så lige viser som The Tribal Chief, kalder ham tilbage og sender Sami Zayn ind til Jay. Det var klasse lavet. Altså, der sad man bare lige, hvad sker der nu, ikke? Og de kørte jo hele tiden spillet på hinanden, ikke? Sami, han kommer ind og var totalt brutal og går fuldstændig i gang. Butch laver en moonsault, og det kørte jo frem og tilbage, men hele tiden den der... Men der kom hele tiden, det blev hele tiden teaset, tøner han, sker der noget, vender han Bloodline ryggen alligevel, og Kevin Owens kommer ind, men det ender jo med, at han vender sin tidligere gode ven, Kevin Owens, ryggen, og er fuldstændig dedikeret til The Bloodline, og får et kram faktisk slutter af med AJ. Det var... Jamen også bare det, at Sammy han redder jo først Jay, ikke? Men så alligevel kommer de op og skændes om, hvem der skal slå et bord op, og så videre. Og du ved, Jay rammer ham også med et superkick. Altså, de kører den jo virkelig. Altså, man sidder jo hele tiden og tænker, shit, hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Altså, det er... Jeg synes, det er genialt. Genialt booket, og man kan bare mærke, at publikum, de sidder bare og venter, hvad sker der? Hvad sker der? De glemmer næsten at følge med i kampen, ikke? Altså... Det er, jeg synes, det er skide godt. Ja, den her storyline, den holder så meget, ikke? Altså, det bliver jo nærmest de hjerteskærende, når det er, ja, at... Ja, ja, og jeg tror slet ikke, det har været meningen. Jeg tror egentlig bare, de har gjort det her sådan lidt for sjov i starten. Ja. Og så tænkte, nå, vi kan nok køre Sami Zayn ind, og så smider vi ham lige hurtigt ud, eller sådan. Jeg tror simpelthen, jeg tror, det kommer ud af ingenting der. Jeg tror ikke, det er noget, de har planlagt fra start, at det skulle køre så lang tid. Og jeg tror altså slet ikke, de har forventet, at Sami Zayn kom over på den måde, han er her. Fordi, altså, det er jo lige før, han er... Jamen, ham og Jay, altså... Jay, han... Igen, han tager i hvert fald også prisen her, ikke? Fordi han starter altså også kampen ind og tager altså også bare tæv og tæv og tæv. Med en skadet hånd. Ja, lige præcis, ikke? Han har rykket senere over i hans håndled, hvad fanden det er, ikke? Altså, jeg må også sige, at det imponerer mig også. Jeg synes også, det var fedt at se, at han fik pinden til gengæld. Ja, det synes jeg. Som Sami Zayn jo så også ender med at nærmest at give ham, ikke? Altså, jo. Jeg synes, det er, jamen igen, genialt bygget op. Jamen, der var så mange gode ting. Det, der faktisk er, hvis man skal komme med en lille smule kritik af den her kamp, det var måden, som Drew McIntyre blev brugt, og Sheamus, som var de der to kæmpe store fysiske monster. De kom ind, lavede lidt ballade, og så det fedeste spot, det var det, de lavede den der, hvor de alle sammen stod og bankede dem på brystet, ikke, og havde dem fanget i tåret. Det var så meget fedt ud, men... Jeg synes, Drew, han blev ikke brugt nok, hvis du spørger mig, nej, i forhold til, hvad han har været. Jeg vil jo også sige, hvis man så det som, det skulle være en rigtig kamp, ikke, så vil man jo ikke vente med at sætte Drew og Sheamus ind som de sidste. Som, altså, Sheamus skulle jo have vist, jamen det kan godt være, at jeg ikke starter ind, men så skulle han være nummer to ind, eller du ved, et eller andet sådan. Ja. Men jeg tror simpelthen, det er jo fordi, at jeg tror, det her det er den første Wargames, jeg har set, hvor... Dem, der på papiret er face, de egentlig er i overtal. Og jeg tror også, de var, måske lidt bange for, hvis de sendte Drew og Sheamus for tidligt ind, så havde de svært ved at ikke at skulle dominere for mig, eller se for dominerende ud. Altså, jeg tror mere, det var sådan. Ja. WWE blev jo nødt til, altså, de kan jo ikke køre med det heels hver gang, der er i overtal. Så de var nødt til at forsøge også at lave det her. Så jeg synes, at kampen var lidt svær på den måde, at man ser faces, der er i overtal mod heels, ikke? Altså, det er svært at få den her med, at man holder med facene, fordi at de kæmper lidt op ad bakke. Altså, det var egentlig, altså, de var jo egentlig på toppen, ikke? Men altså, jeg synes jo igen, altså, Bloodline var jo næsten face i den her kamp, så det var også en god kamp at forsøge at lave det lidt om i. Ja, jamen, det vil jeg give dig ret. Jonas, hvad har du sådan mere af bevingede ord i forhold til den her kamp, og noget af det, du lader mærke til? Jamen, jeg lagde faktisk mærke til to ting. Den første, det var Solo. Jeg synes, den måde, han var på i kampen, jeg kom til at tænke på den kæmpe legende af Umaga i ham. Oh, og jeg tænkte lidt, shit, det
det slog mig lige pludselig, når I får anmeldet om rigtig Umaga. I stilen, den måde han gik ind på, og hans måde også at wrestle på, jeg tænkte bare, nej, det er bare en, man har ventet på i mange år, og se sådan en type, og det vil, det klæder også kampen, og det vil også klæde at have WWE at have sådan karakter som ham. Den anden ting, jeg tænkte på, det var, jeg synes, det var fedt, at Kevin Owens han hyldede Dusty Rhodes, fordi hvis der var nogen, der var kendt i Wargames, så var det Dusty. Ja, ja, absolut. Absolut, det var et rigtig fedt homage, som det så fint hedder. De elsker at bruge, at de ligesom har de der små øjeblikke, hvor de hyrer. Noget, at jeg også synes, der var fedt på et tidspunkt, det var, da vi nærmest jo havde en western standoff, hvor vi har Bloodline på den ene side, og The Brawling Brutes med Drew og Owens på den anden side. Det var nærmest sådan en... Jeg ved ikke, om I kender den der gode gamle, det var også Corey Graves, der var inde på den OK Corral med Doc Holliday og Sundance Kid og alle de der, hvor de står over for hinanden og, Billy the Kid, ikke Sundance Kid, Billy the Kid, ikke, hvor de nærmeste, så trækker vi, altså pistolerne skyder, ikke, de fløj bare i flæsket på hinanden. Fantastisk, fantastisk ting. Og Sammys ageren i kampen, altså den måde, han bare med kroppen hele tiden, den der tvivl, han kan få folk til at tænke, hvad sker der nu, ikke? Tvivlen, der er der, men det er den historie, den bliver mere, fortæl mere, men jeg kommer ikke til at bære, jeg kommer til at tude, når det er, at de smider ham ud af Bloodline på et tidspunkt, for der kommer jo til at ske noget i den retning. Det er der ikke nogen tvivl om. Spørgsmålet er bare, hvor lang tid de kan køre den endnu, for lige nu virker det ikke til, at folk er kørt død i den på nogen som helst måde. Nej, tværtimod. Ja, fordi hvor... Altså, hvad tænker I, den her ender med, Kim, hvis du tager den først, og så Jonas bagefter? Hvor tænker I, Bloodline ender? Altså, nu tror jeg i hvert fald, de kører den minimum til Royal Rumble, fordi så vidt jeg ved, er der ikke flere store shows. Er der det? Mellem jul her i resten af i år? Nej. Jeg tror, det næste, det er Royal Rumble, så der er i hvert fald en god chance for, at der kan ske noget i en Rumble. Det kunne jo være lidt sjovt, hvis Sami Zayn kom til at smide Jay ud, eller Jay kom til at smide Sami Zayn ud. Ja, den ligger lige til højre benet, eller er Sami Zayn... Det synes jeg i hvert fald. Eller Sami Zayn sender... Ja, Roman kommer nok ikke til at være med i... Nej, han er nok ikke med i Rumble, vel, men det kunne da være sjovt, ja. Ja. Eller de skal starte inden i Rumble, eller du ved et eller andet, ja. Altså, det kunne være lidt pudsigt. Jonas, hvordan tænker du, hvordan tror du, den her, den ender? Jeg synes, den er svær, fordi nu, hvis Sami Zayn havde tøgnet mod Rumble, så havde det jo også lagt op til en Royal Rumble-kamp med de to, ikke? Så jeg har... Ja, jeg tror også, den kører langt hen ad vejen mod til WrestleMania, kunne jeg sådan forestille mig det. Og det er faktisk rigtig nok, hvad Kim siger. Der er faktisk ikke nogen store events før Royal Rumble, udover NXT har sin deadline show den 10. december. Så nej, ja, jeg tror bare, de kører den videre, og så må vi jo se, hvad for nogle udfordringer, der kommer til Roman. Altså, der er jo nærmest lidt frit mulighed, hvem der er. Fordi jeg kunne egentlig forestille mig, det var faktisk lige en tanke, der slog mig under Wargames i dag, det var, at de kunne ende med at være en fatal four-way til Royal Rumble. Altså, Owens, Drew, Sheamus og Roman. Ja, ja, det er korrekt. Tanken er der, men om den bliver realitet, det skal jeg ikke kunne sige. Fordi jeg vil ikke være stor fan og se Kevin Owens mod Roman Reigns igen. Jeg synes, det her det kunne være en meget god pressepust, fordi det kunne være guide op til at sige, kunne Roman tage den her kamp, eller ej, men det gør han jo så selvfølgelig ikke. Men tanken er jo meget god at have. Men der bliver bare nødt til også at sige til dig, det kommer ikke til at ske til Mania, fordi jeg har allerede snakket med The Rock's manager, og han har sagt, at han kommer der. Så det bliver ikke der, altså. Jamen, Nicolaj, jeg har hørt, du ved, de dropper, du ved, det bliver sådan noget, det bliver alle de der NXT-stjerner, de kalder op til Mania, fordi de har alligevel solgt billetterne, der er ingen grund til at gøre mere ud af det pjat, tænker de. Ej, nej, men så er det jo heldigt, at samme dag, der har NXT om tidlig om morgenen, ikke? Ja, ja. Kvart i 10. Man,
Man kan arbejde to gange, det gør man i gamle dage, det gør man også der, det kan man sagtens. Ja, ja, men det er rigtigt. Det kunne da godt være, at det sker, men det kommer så ikke lige til at ske der. Men på et andet tidspunkt kunne det sagtens ske et stort call-up. Der er jo mange, der ligger og summer i NXT. Jeg glæder mig til at se på the main roster, Braun Steiner, eller Braun Breaker, som han jo hedder kaldenavnet. Han vil jo ikke bruge Steiner-navnet lige nu, det håber jeg nu. Han vil, når han bliver kaldt op, og Carmelo Hayes, en af mine personlige favoritter, fantastisk wrestler, hvis du spørger mig. Men jeg tror stadigvæk, de ligger op til, at Owens og Sami Zayn, de på en eller anden måde får klinket skårene, og så de piller tagteambælterne af Jimmy og Jay. Det vil være en smuk, smuk punktum for Bloodline. Altså hvis de gør det her ordentligt, så kan de i hvert fald få nogle rigtig gode feuds ud af det, ikke? Ja. Altså, fordi Roman, han kan jo køre hvorhen han har lyst til, ikke? Jo. Men, og så Koa, han bruger de også rigtig fornuftigt, vil jeg godt give Jonas ret i. Altså han så stærk ud i den her kamp, og ham fik de også booket rigtig, rigtig godt i kampen, ikke? Og igen, jamen Sammy og The Usos, altså det er jo, jamen altså, de skal, jeg håber eddermand bare det her, det får en rigtig god afslutning også, fordi så har det været fedt at følge med i. Ja, det tror jeg, det gør. Jeg tror slet ikke, jeg er slet ikke i tvivl om, at det får en hjerteskærende afslutning, som det kunne ikke blive skrevet bedre, end de gjorde i Titanic. At skibet, det kommer til at synke på et tidspunkt. Og sikkert et eller andet med, hvis de skulle køre den rigtig langt ud, ikke, så skulle det først være sådan, at Sammy overtager chancen for en af Jimmy eller Jay bliver smidt ud af The Usos. Fordi Sammy, han også får titlen som Sammy Uso, og han så kan være en del af tag-teamet, og så der bliver noget der, og der bliver teaset nogle ting, og så finder de ud af, at Sammy på en eller anden måde har snydt eller løjet med noget igen, ikke? Og han så bliver smidt ud, og Kevin Owens så tilgiver ham, og de så piller bælterne af The Usos til WrestleMania. Det kunne være smukt at gøre det der, at give dem tag-team-bælterne. Det kunne sgu være stort, synes jeg. Men der er mange ting, men lige nu, bare bliv ved, giv mig mere Bloodline, giv mig mere Sami Zayn, giv mig mere af det, de har gang i, for det virker super troværdigt. Alle køber ind på det, alle elsker det. Sami Zayn, han fungerer, som du også siger, Kim, en eller anden grotesk. Jeg tror heller ikke, den har været tænkt så langt til at starte med, fordi den var rimelig nem at bryde op, ikke? Og når Kevin Owens var klar igen, og få ham til at skabe lidt ballade, og så kunne de ligesom kæmpe der. Men jo, lige nu... og det kommer sådan lidt ud af ingenting egentlig, at Sammy kommer med, og det var egentlig ikke rigtig sådan, synes jeg ikke, altså jeg tænkte slet ikke på, at han kunne nå herhen, altså ja. Overhovedet altså, ikke. Synes, det er fedt, det de har lavet, altså. Det er genialt. Ja, ja, lige præcis, det er genialt. Men hvis vi sådan, nu kan vi jo sige, det var, vi var i hvert fald rigtig imponeret. Men jeg har en ting, hvis, jeg ved ikke, om I lader mærke til det, men de var bygget fuldstændig ens op, de her to Wargames-kampe. De var lidt for ens i deres opbygning. Altså, det var ikke rigtig kaos på den der måde, som der har været i de gamle Wargames-kampe. Nej, men det er også igen det her med, at de skal bruge de samme våben, og altså, ja. Det kan blive lidt for ens til hele, ikke? Altså, det er også derfor, at de er nødt til at det lidt op. Hvem der bruger hvad, og hvem, altså, så de bliver lidt anderledes. Ja. Igen, jeg synes, de skulle køre den ene uden våben, og så kan de skulle smide nogle våben ind i den anden, eller sådan et eller andet, ikke? Altså, så der er lidt, det er lidt anderledes. Og igen, jeg synes jo, kvinderne fik lov til at lave alt muligt op fra toppen af buerne, ikke? Altså, det gjorde mændene så i det mindste ikke. Så, altså, nej. Ja, det er også været to Wargames-kampe. Ja, men jeg synes, det var bedre end de der Smackdown mod Raw-kampe. Der er jo de her, ja, de her meget mere mening. Altså, jeg synes, det har været den bedste Survivor Series, jeg kan huske de sidste mange år. Ja. Det har givet dig fuldstændig ret i. Det var rigtig godt. Det var ordnet godt show. Der var lige en eller anden, hvad kan man sige, der smørklatten i midten der bare skulle have været sendt afsted. Jamen, jeg synes, det er også ret nok, der lige er en tissepause. Jamen, det er rigtigt. Det tror jeg, vi kan kalde det, når Ronda Rousey er. Så er der tissepause næste gang, ikke? Og så... gå ud og få lidt at drikke, og hvis man er tørstig eller sådan noget, så er det meget rart, der er sådan en, hvad kan man sige, en aktiv pause. Hvad med dig, Jonas? Hvad er dine tanker om showet her? Jamen, jeg tænkte, at jeg var egentlig rigeligt tilfreds med, at vi kørte 4 mod 4 i Wargames. Jeg synes,
der var måske en tand for meget, men igen, hvis de skulle også bygge op på historien og det, så gav det selvfølgelig mening. Men jeg håber bare, at de kører 4-4 næste gang, når de skal køre Wargames, fordi jeg synes, det er en tand for meget, når det er 5-5, og sådan havde jeg det også i hele Wargames-kampen og det, men ja, ellers synes jeg faktisk, det var et udmærket show. Nok, Kim siger nok en af de bedre Survivor Series, der har været i mange år, men jeg tror også, det er bare godt for WWE, at de prøver noget nyt i Survivor Series Wargames, så det var ganske fint. Jamen, det var jo det var fantastisk at have jer med, og Kim, du havde selvfølgelig, jeg må bøje mig i støv, du havde det, som Logan Paul kalder det, one lucky shot, den her indgang. Så du lavede en Logan Paul med din prediction den her gang, og jeg vil bare sige, godt gået, Kim. Det var flot. Jamen, det var egentlig ikke rigtig mig, der var god, det var egentlig bare dig, der var ringe. Præcis. Nu du siger det, så vil jeg jo ikke sige dig på nogen som helst måde imod. Men Jonas, tak fordi du vil bidrage med lidt ekstra krydderi på den her snak mellem to sure gamle mænd, der ikke kan lide Ronda Rousey. Og du fik givet lidt perspektiv på den kamp. Og Kim, jamen, det var en fornøjelse som altid. Og der er ikke andet at sige. Jamen, husk at følge os på diverse platforme. Vi har fået oprettet vores egen Facebook-side nu, der hedder Wrestleren og Nørderne. Så husk at gå ind og følg den. Find den derinde. Og en anden opfordring, vi også godt vil komme med. Husk nu at gå ud og støtte dansk wrestling. Det skal ses live. Det er en fantastisk, fantastisk oplevelse. En fed oplevelse. Der er gang i den. Jeg ved, Kim, I har snart et show her i december. Er det ikke korrekt? Det er rigtigt. Ja. Den 17. december jo i fængsel i Horsens show. Ja, og jeg ved, der er et par shows også i støbeskeen næste år også, så der er rig mulighed rundt omkring i Danmark at gå ind og se noget live wrestling. De gør det super, super godt alle sammen, så det kan anbefales. Og en sidste ting, så vil vi godt sige tusind tak til alle jer lyttere, der lytter med derude. Husk at gå ind og følge os på Spotify, Podimo, Apple Podcast, Google Podcast og Pocket Podcast.